Ruko, Bauer, jetzt. Stopp Mingel ab! Stopp Mingel ab! Komm du!
Teddy! Oh, komm, Teddy! Sammen sig. Er du med? Vi når ikke lige, at komme helt på plads. Okay? Jeg venter, du laver hurtig igangsætning. Så lad os lige blive samlet, ikke? Kør.
Kom bare, kom, Jenny. Kom, Jenny. Kom bare. Kom, Jenny. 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 Godt, gutter. Pas på, at der bliver for stor afstand. Tvinge Martin til midten. Stop lidt op. Der må ikke blive hold. Vente. Wait. Godt hjulpet, Mina! Der var han udfordrer! Du udfordrer os!
Stop.
Det er også, at vi siger, at vi står for højt. Vi sparker ikke længere, der gør det.
Benjamin, kom lidt op. Kom, Gunnar! Hold jeres mand! Kom nu igen! Come on.
Det er Martin Venstre, det er det. Og han brokker sig ned, hva'?
Thank you.
Det skal bedre klæringer! Hallo! Bedre klæringer! Ich bange!
fange! Lukas, kom! Gør dig fri, Lukas! Du er angriber! Gør dig fri! Kom nu! Nu er du ved, du falder! Der kommer rødt! Der kommer rødt! Og kom op imod dig! Thank you.
Komm mal, Milan! Aber für Liebe, wie kommt? Go!
Og nu er det
hvad jeg siger. Du sagde, at vi skal ikke snakke så meget med dig. Bare du ikke så stille. Nej, jeg skal nok. Jeg dirigerer noget defensivt. Det er det, jeg sagde til dig. Ja, det er bare forslag. Jeg synes, det er godt. Ja, man går i gang med at varme op. Okay. Vi er skubbet godt. Godt. Det er en god redning. Den ligger, Lukas! Den ligger! Come on, kom og tag! Martin Klinge dirigerer med one!
laver man egen forsvarskamp, Benjamin. Det er man for. Løb og svar. Det er det. Op i kroppen.
Komm! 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 Kom
Lukas, ich fange!